Jo, du skal lige sige, hvad der er sket. Vi har lige nu fået tilladelse af politiet til at afholde vores fest i år. Jeg står her med beviset. Vi ses derude. Come on, guys. Wonders of the night tend to tempt my soul. Thinking life starts to take its toll.